flot toværelseslejlighed i Billund med udgang til lille altan og terrasse. Helt nyt, spændende nyt køkken. Nye gulve. Køkken med spiseplads. Stor stue. Soveværelse, også med nyt gulv. Og med heldigvis skabe, faste skabe. Central entré. Og badeværelse med vaskemaskine og tørretumbler. Hvis du er interesseret i den lejlighed, så velkommen til at ringe på 20 85 33 95. Hej.